I dette afsnit af De Danske Bacon-fans skal vi møde Hanne. Hanne er medlem af den danske Bacon-fanklub og udvalgt som Bacon-eventpige. Derfor øver hun sig hjemme foran spejlet, inden hun skal dele smagsprøver ud af den nye baconpakke. Jeg er simpelthen en af de få heldige, der er sluppet igennem nåleøjet. Allerede i 7. klasse var jeg sikker. Hanne, ved du, hvad du skal være, når du bliver voksen pige? Ja. Tulip Bacon-pige. Kan jeg friste med en smagsprøve fra Tulips nye bacon? Ja, tag endelig et stykke til. Der er mere, hvor det kommer fra. Og du skal også have... Husk nu, Hanne, det er ikke til dig selv. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor stolt jeg er over at have fået lov til at præsentere en helt ny baconpakke. Samme træpakke, som du kender den. Bacon. Nu i bedre emballage, og hvor det er nemmere at skille skiver fra hinanden. Man kunne forestille sig, at det var den samme stolthed, Wilson Kipketer følte, da han i 1997 slog verdensrekorden i Køln. Som vi siger, en intens røg for mere smag. I næste afsnit skal vi igen møde de danske Bacon-fans. Her er den nye baconpakke endelig kommet ud i de danske kølediske, og fansene er alle super spændte på at få fingrene i den.